Kassasuk. Da en dreng ved navn Kassasuk blev forældreløs, ville alle i bopladsen have ham som plejebarn. Lad mig få ham, sagde de på skift. Men da han holdt op med at vokse, så sagde de, vi vil overhovedet ikke have ham længere. Så tog en anden ham til sig, og så tog en tredje fanger ham til sig, og det fortsatte. Men da alle ikke længere ville have ham, fordi han ikke voksede, tog en briksemand ham til sig. Det var en gammel mand, som kun kunne ligge på briksen, og briksen det er en seng. Den gamle mand holdt meget af ham. De blev venner, og han lavede legetøj til ham. Men børnene i bopladsen, de mobbede ham. De ødelagde hans legetøj. Hans legetøj, det var en harpun og nogle små fangstredskaber. Og dem ødelagde de også. En gang overværede den gamle mand, hvordan Kassasuk blev mobbet. Og efter det sagde han til ham, bliver du mobbet igen? Se deroppe, langt, langt borte, omme bag ved fjellene, der er der en stærk kæmpe. Det er en kæmpe, og den har et ansigt som en hund. Det sagde den gamle mand til drengen, da han følte sympati for ham. Og så gik Kassasuk derop. Han gik langsomt. Han legede med små sten, selvom han næsten ikke kunne løfte dem. Han hæv i lyngen, som hedder Palæk. Han prøvede at hive det op af jorden, men han kunne ikke. Da han endelig kom til stedet, som den gamle mand havde beskrevet for ham, råbte han, du stærke kæmpe, du stærke kæmpe, jeg er her. Han gik og råbte, og da han havde råbt tre gange, kom der en kæmpe stor hund til syne. Den sagde, kom op på min hale og hold fast. Og det gjorde drengen. Og hunden begyndte at snurre rundt og rundt og rundt. Og han blev kastet rundt, og han blev slynget af. Og da han landede, var der pludselig en hel masse legetøj rundt om ham, selvom han slet ikke havde haft noget legetøj med. Det er derfor, du holdt op med at vokse, sagde den stærke kæmpe hund så til drengen. Og så gik drengen hjem. En anden dag gik Kassasuk op i fjellet igen. Han prøvede at hive i lyngen, og nu kunne han pludselig hive de små, tyndeste op. Han begyndte at råbe efter kæmpehunden ligesom sidste gang. Og da han råbte for tredje gang, kom kæmpehunden frem. Og igen snorede han ham rundt og rundt og rundt. Og igen tabte Kassasuk en masse legetøj. Men der var ikke lige så meget som sidst. Og han følte sig faktisk lettet, og han gik hjem. Hunden sagde til ham, du er snart klar, men kom alligevel igen. Da han var på vej ned af fjellet, så trillede han igen til stenene på sin vej, og det var meget nemmere end sidste gang. Men han blev stadigvæk drillet, da han kom hjem. Tredje gang han kom op til kæmpehunden, skete det samme. Han holdt fast i hundens hale, og hunden slyngede ham rundt og rundt og rundt og rundt. Men denne gang landede han oprejst, og han tabte ikke noget legetøj. Du tabte slet ikke noget legetøj, så nu er du klar. Du er blevet stærk, og du skal ikke komme flere gange. Men nu skal du høre, hvad der vil ske på din boplads. En gang vil der komme et kæmpe stykke drivtømmer i land, og fangerne vil hente det ved at vikle snore om det, men du skal overraske dem. Du kan nemlig hive det op alene. Der vil også komme tre isbjørne, en mor og to store unger, og dem vil du også klare. Og alle i bopladsen vil blive overrasket over dine evner. Du er stærk og modig, og herefter vil ingen drille dig mere, sagde den store hund til ham. Drengen gjorde, som hunden havde sagt. En dag, da drengen gik rundt i fjellet, rullede han sten, som han plejede. Og det var så nemt som aldrig før. Han trillede kæmpe sten ned af fjeldtoppen. Han sparkede til en særlig stor sten, og den trillede, og den trillede, til den omsider stoppede ved et sted, som hedder Moriusak. Han gik hen til den store sten
Og han gav den en knytnæve. En knytnæve, og hans knytnæve gav stenen et kæmpe hul i den ene side. Han stak simpelthen armen ind i stenen, så stærk var han blevet. Og ved du hvad? Hvis du kommer til Moriusak, så kan du stadig se stenen, for den er der stadig. Og du kan stadig se hullet efter hans knytnæve, efter Kasaksuks knytnæve. Og stenen, den kalder folk for en kanon.